Gør jeg ikke? Aha! Dette kan måske skyldes, at der på dette tidspunkt jo hverken var opfundet elektriske varmeapparater, radiatorer eller lignende, men alt blev opvarmet med kaminer, brændeovne og deslige. Nu skal I høre. Der var en brændeovn her. Sandsynligvis også en brændeovn her. Muligvis! Jeg kom ind! Stop dig selv! Jeg tror bare, jeg går herop igen. Nej! Jamen dog, er det ikke Søren Jørgensen Vejle? Har du også brandvagt i ovnen? Jamen er det ikke herre Stig og Mester Bejker, der står der og gør sig lystig? Nå, nu ikke så stor i slaget. Ellers kan det jo være, at en går hjem og glemmer og melder sig syg. Jamen, hold da op, hvordan du bare kan stå der og roe op, hva? Det er alligevel ikke en tød, der laver det her gamle slot. Det er spild af tid, at vi håndværker bruger vores kostbare tid på det her. Ja, ja, det kan jeg nok lige have ret i, den her Søren Jørgensen Vejle. Ved du hvad, nej. Jeg tror, jeg går hjem og glemmer at melde mig syg. Det var jo en god idé, da. Ved du hvad? Nej. Jeg tror lige at vente til min togtid, og så går jeg hjem, har på mig en lille forfriskning, og så klemmer jeg kvart til bagen igen. Og ved du hvad, så må vi da håbe på, at det ikke er natten til 30. marts i 1808, der går fuldt og helt op i slot. Ja, det var godt nok, hvad du er nu. Oh, ja, du. Vi ses, du gamle. Så godt, godnat, godnat. Lille tøj! Lille tøj! Dejlig! Åh! Åh!
O agt, O vind, O rædsel. Koldhus stod nu i flammer i to hele dage. Flammerne åd sig langsomt op af bygningen. Og selvom man tilkaldte forstærkning fra både Fredericia og Christiansfeld. Yvonnet! Så stod slottet og alt dets inventar ikke til at redde. Nå, men der gik over, og pludselig 1830 stod som en romantisk ruin. Og den stod som en romantisk ruin. Så kom H.C. Andersen forbi, og han så den her romantiske ruin. Og han tænkte, den må jeg sætte mig ned og tegne. Han satte sig ned på en sten og begyndte at skitsere. Så hans hjerte kom til at bløde, for han så folkene nede fra byen, de kom til listen op, og tog sten, og listede hjem den for at bygge noget der hjemme hos sig selv. Så han straks han kom til København, så sagde han, stop det der! Slut med at tage noget derfra. Og de handlede hurtigt. Så allerede året efter, så var det slut, brudt finale, så hun ikke tage noget fra den ruin længere. Men det skulle gå 186 år, altså i 1994, inden at man havde restaureret, altså genopbygget slottet, som det står, som vi ser det i dag. Ja, og er det ikke smukt? Vores smukke, gamle koldinghus, som nu huser et helt fantastisk museum, og ikke mindst er blevet en del af kongernes samling. Skal vi alle give vores smukke gamle slot en kæmpe hånd? Jo, lad os klappe af det. Og skal vi give en hånd til mig, jeg håber, som og en lille smule til Yvonnet. Og allermest mig, jeg håber, og læg mig på den også. Og ja, hvor er det fantastisk. Tak for din hånd.